øve mig nogle år. Det kan man godt høre. Så er det dejligt. Hvad bus? Spiller du tit i busser? Ja. Er det rigtigt? Med sønner eller børn, eller og hvis de er kede af det eller sådan noget. Ja. Nej. Det er så dejligt. Hvis det bare er lyst. Jeg bliver helt rørt. Jeg synes, det er dejligt med musik i busset. Jeg husker, det var helt ung, så var jeg også i en bus, og så så chaufføren kommer op og lå mikrofonen, så spillede jeg det. Ej, hvor fedt. Er det sådan, du rejser rundt med? Nej, jeg spiller ikke. Jeg går ud og spiller. Ja. Så det er mere op her på sidste. Men jeg sad på benet, jeg arbejder nogle år som klovn. Ja. Og går ud til børnefødselsdage og muligt. Så har jeg selvfølgelig også haft det med, ikke? Ja. Nu er det sådan, at jeg kaster mig over bluesmusikken igen. Og så kommer ud herop, ikke? Fantastisk. Vildt, du bare lige trækker sådan en frem og laver musik i bussen. Det er virkelig dejligt. Det gør, skat. Ja, du smiler. Du smiler, skat. Der var du rigtig heldig. Ja, det er ikke hver dag, man får lov at opleve det. Ja, det er det sammen. Ja, det er rigtigt. Hvor er det dejligt. Ja. Ja, og så var heldig, det lille barn, der var med. Ja, det er rigtigt. Ej. Og så på sådan en regnvejr. Det er måske, hvordan det reagerer. Ikke nogle gange, så folk stille. Ja. Det er ikke værd. Og så her, der var der sådan en måde. Ja. Bliver klar. Ej, jeg synes, det er så smukt og dejligt. Bor du her på Østerbro? Jeg bor i Hellerup. Okay. Og vi har lige haft en rigtig træls dag, så det var bare dejligt at komme ind i en bus, og så er der bare glad. Det er en anden stemning. Det er virkelig skønt.